Goddag, velkommen til. Jeg står her ude i Ingersgade. Og hvem er det, jeg snakker med? Patricia. Og du står for det herude. Kan du fortælle noget om, hvad det er for noget? Ja. Det er en engagement for de unge fra alle de tre ungdomshuset her i området. Og formålet er at give den en lille indblik i, hvad man ellers skal finde i den latinamerikanske kultur. Okay. Er du selv derfra? Ja, jeg er fra Colombia. Okay. Okay, spændende. Og hvad laver du så her? Jamen, og hvad hedder du? Jeg hedder Carsten, og jeg er leder af stedet herude. Ja. Du virker også meget professionel. Det er godt, og tak for det. Det kan jeg kun sige tak for. Og jeg har jo valgt at sætte Patricia på at lave den her aften. Ja. Fordi at vi vil gerne sætte fokus på Sydamerika. Og Patricia stammer jo fra Colombia. Så hvad ville være mere oplagt, end at hun stod og for at arrangere sådan en latinamerikansk aften, som vi har i aften? Ja, hvorfor ikke? Jeg kan sige, at stemningen den er i rigtig høj humør derinde. Hvem har I fået til at spille? Og hvad er det for noget musik? Jamen lige nu er der fire fyre fra Chile, som spiller lidt af en blanding af forskellige meget traditionel musik, men også lige noget af det unge hører derovre i Latinamerika. Så det er sådan meget blandet, hvad det spiller. Men ellers så har vi haft en fyr fra Paraguay. Han spiller harper. Det er sådan lidt mere folkemusik, kan man sige. Og ellers så har vi inviteret nogle brasilianere, ja, blandt andet, til at danse noget samba også her i aften. Okay. Så, og så har vi også haft noget med fra Honduras og ja, lidt i Mellemamerika. For ligesom gik lige forskellige oplevelser, at man ellers kan sige. Ja. Hvad er det, der får dig til at gå ind sådan helt konkret og lave sådan en aften her? Jamen, det er jo fordi, at jeg synes, det er spændende at sætte fokus på nogle andre kulturer. Og så hænger den her aften jo sammen med, at der fra Sirius, som er en international organisation, hvor man kan søge penge til at komme ud og lave nogle projekter ude i verden. De har det, der hedder International Uge i den her uge. Og det valgte vi så også at melde os under fanen af det og sætte fokus på Sydamerika. Så det er blandt andet derfor. Jamen, mange tak for det. I må ind og hygge jer. Hej. Tak. Acordate de este amigo que ha de curarse el viejo para ayudarte en lo que pueda cuando llegue la ocasión. Det er fint. Det er fandme dejligt. Det kan jeg godt sige dig. Hvad er det, du godt kan lide ved det? Det er en kanon stemning. Det kan jeg godt sige dig. Den er helt fed, det er den. Men du nævnte lige før, at der var noget specielt, du godt kunne lide herude. Ja, mad. Det er simpelthen så dejligt. Hvad har I fået at spise? Det ved jeg ikke. Det smagte bare så godt. Okay, nu giver jeg dig kameraet. Kan du så gå ud og finde ud af det? Ja. Okay, tak. Det er nok. Klaus. Vi står så her med dem, der har lavet mad. Og hvad er det for noget mad, vi har lavet? Vi har hicimos comida hondureña. Hun siger, at har lavet mad fra Honduras. Okay. Hvad er der i det? ¿Qué hay en la comida? Arroz y raya. Det er en blanding af ris med raya. Y las condimentos. Og så forskellige krydderier, som er mere, hvad kan man sige, typisk fra Honduras. Okay. Okay. Hvor mange retter var der? ¿Cuántos diferentes tipos de comida había? Había 1, 2, 3. Di más para poder traducir.
Det var tre forskellige retter, og det første, det var noget ris, som jeg lige fortalte, med forskellige rejer og noget, ja, forskellige rejer, med rejer og forskellige ting. Det andet, det er noget meget, meget krydret af kylling, meget spændende, og en kartoffelsalat, som er meget, meget typisk traditionel for Honduras. Der var æg i, har jeg hørt. Ja, det var, ja, det er noget helt, ja. Og mayonnaise og... Ja, noget meget spændende. Og det sidste, det var så noget rigtig god guacamole, som er meget kendt. Guacamole, det er noget med nogle avocado og forskellige krydderier og sådan noget meget spændende. Cebolla, limon, salg. Ja, hun siger, at der er noget løg og noget citron og salt. Det er meget lækkert. Okay. Spiste du selv? Ja, det gjorde jeg, og det smagte fortræffeligt. Det smagte rigtig godt. Hvad var det så for nogle velkomstdrinks, vi fik? Ja. ¿Qué tipo, qué fueron los tragos de entrada, los tragos, el cóctel de entrada? Piña colada. Piña colada. Okay. Uden alkohol. Uden alkohol. Meget vigtigt, ja. Ja. Kunne det være, at vi kunne få hende til at afslutte på sproget? Ja, ellos quieren que termine la entrevista tú diciendo algo en español. Jamen, værsgo. Jeg tengo una pregunta. ¿Les gustó la comida? Hun siger, jeg har en spørgsmål. Kunne I lide maden? Det kunne vi i hvert fald. Okay. Det lyder dejligt. Mange tak. Ja. Men afslutter hun nu? Hvad for noget? Afslut. Kunne hun tænke sig at afslutte programmet? Que si te gustaría terminar el programa. Di buenas noches o algo así. Tak for jer. Det var meget hyggeligt sammen med... Di, og så det er fint. Mange tak for det. Det var godt. Og så har man nogle unge, og hvad har I været til i aften? Noget spisning ude i Ingersgade. Okay. Synes I, det var godt? Ja. Okay. Hvad synes du, der specielt var godt? Maden. Maden. Hvad fik du? Jeg fik mexicansk mad med sådan en masse kylling og grøntsager. Okay. Kunne I lide musikken også? Ja, det var sådan fint. Altså, noget af det kendte man jo, og andre ting, det kendte man ikke. Hvad med dig? Ja, det var fint. Hvad for et band kunne du bedst lide? Det sidste. Det sidste? Ja. Okay, hvad var det for noget? Det var sådan, hvor de stod og spillede på guitar og sådan. Okay. Tak ud fra Ingersgade ud i Aalborg, og vi kommer fra Storvarnak, og tak for Ingersgade.